Hej alle sammen. I dag så skal jeg lære jer, hvordan man laver en kick-up. Altså først, så skal du stå sådan her. Sådan der. Så kan du sparke op sådan der og tage dine hænder med. Og så sådan her. Så du holder den. Så skal du bare øve dig i at få din hånd op. Men først øve dig sådan her. Øve dig sådan der. Spark højt op, uden at komme op. Og hvis du har øvet dig rigtig meget, så prøv at øve dig på din seng. Fordi så har du en bedre balance for at benene får en bedre balance. Men jeg har lært at gøre det på gulvet og alt det der, så jeg kan bare gøre det sådan her. Så måske bør du faktisk prøve at øve dig. Ses.